Du kan købe musikken og anden musik på jfnmusik.dk, og du kan købe de bedste billeder, der bliver vist i videoerne på kunstmedmusik.dk. Billederne får du i form af plakater, som bliver trykt på et trykkeri og leveret direkte til dig. De vil blive sendt til dig med posten. Billederne kan være i form af fotografier eller andet kunst med undertegnet. Jeg vil også senere hen udgive andre kunstners billeder, og man skal bare kontakte mig, hvis man ønsker at samarbejde. Man kan kontakte mig via den kontaktformular, der er på jfnmusik.dk.